Hej, jeg hedder Lukas. Jeg bor i Hjerting. Hej, jeg hedder Elias. Jeg bor også i Hjerting. Der bor ca. 8.200 mennesker i Hjerting. Det er en forstad til Esbjerg og ligger 7 km nord for Esbjerg centrum. I Hjerting ligger der en mega fed strand. Og her kan man få Danmarks bedste is. Noget af det Hjerting er kendt for er de mega dyre arkitekttegnede huse på Strandvejen. Der ligger også en gammelt og hyggeligt badhotel, hvor man kan spise mega meget god mad. Herinde bor jeg. Kom med ind og se. Jeg elsker at bygge med Lego. Det er min værelse. Det er her, hvor jeg spiller nogle gange, og jeg bygger også lidt Lego nogle gange. Den sidste, jeg har bygget, det er den her Batmobil fra filmen The Dark Knight. Ja, det er en kæmpe æske, og Lego-æsken hedder AT-AT'en fra filmen Star Wars. Og jeg bor her. Velkommen ind i mit hus. Jeg elsker at samle på retrospil og har gjort det i nogle år efterhånden. Et af mine yndlingsspil er UEFA Euro 2004. Lige bagved ligger en lille legeplads, som jeg har leget meget på som barn. Der er en kirke i Hjerting. Den er fra 1992. Den er mega moderne. Jeg handler i Rema 1000. Jeg tror, jeg skal ind og se, om de har et godt tilbud. Jeg handler i Netto og i Meny. Der er også en rigtig god bager. Der ligger en folkeskole her. Og der er fodboldbaner lige ved siden af. Der er også en sø, som man kan gå ture rundt om. Det var en lille rundtur i Hjerting. Vi håber, at I blev klogere på vores bydel.